Ja, vi står med Benny Andersen fra Sverige, som lige har vundet over 40-klassen her søndag den 21.11. til cykelcross. Hvordan er det gået i dag? Ja, det är gott pant. Det var ganska lätt att vinna idag. Ja. Jag körde ifrån på redan första omgången och sen fick jag ett stort hål och sen blev det längre och längre. Hvordan var banen derude? Ja, den är pan. Den är hård, mycket gräs, mudder. Så att den är tung. Den är tung. Kunne du bruge noget af din motocross-erfaring, som du tidligere har kørt til den her type bane i dag? Ja, jag har mycket nytta av det i muddret. Okay. Så man kan komma i de rätta spåren. Jamen det er godt, vi siger tak for det her lille lyninterview, Benny, og tillykke med sejren. Tak skal du have. Hej. Kig op. Det er gået koldt deroppe. Ja, kom så Emil. Det er gået koldt deroppe. Kom så. Jamen, jeg kan ikke skifte gear på bagskib.
står her med Benjamin Justesen, som blev nummer 3 samlet i A i dag. Hvordan er det gået? Det er gået godt nok. Nu har vi kørt 2 løb i træk her, hvor vi kørte første løb i går, som var en Poskov-afdeling, og så har vi kørt det her Copenhagen Cyclecross i dag, som er et enkelt løb, men et sjovt løb på en anderledes rute. Det var en voldsom mudret helt nede bagved den der lange strækning. Ja, det er rigtigt. Der var jeg ved ikke, om man kan kalde det en bakke. Det stiger jo. Men når man synker de der 5 cm ned i mudderet, så bliver det utroligt tungt at køre med de smalle dæk der. Så den gør nas hele vejen. Hvem vandt det med? Jamen faktisk så er det en, der hedder Kenneth, der starter med at lægge fra land, og han er lige pt. Danmarks klart hurtigste. Men udgår som et løb, jeg ved faktisk ikke hvorfor. Det har jeg ikke fundet ud af endnu. Men så bliver det Tommy Moberg Nielsen, som vinder foran Jonas, og så bliver jeg så 3'er. Det er jo super flot. Er det ikke på tide, at du skal hjem og have et bad eller hvad? Jo, der er ikke noget, jeg drømmer mere om lige nu. Godt, jeg siger tak for sludret. Selv tak.